Altså vores vægge er, altså i princippet ganske almindelige vægge, men de er hvad hedder det, det er gipsvægge på træskeletter, og så er det selvfølgelig ikke kemifyldt lim og så videre, der er blevet brugt miljøvenlige gipsplader også. Og så er der simpelthen smurt, de er lerklinede, ligesom man gjorde i gamle dage, og det er der overalt. Og det giver simpelthen en... Det var egentlig ikke noget, vi tænkte så meget over. Det var først sådan lidt sent i processen, vi fandt ud af, at der var nogen, der foreslog, om vi ikke skulle have lerklinede vægge. Jeg havde faktisk aldrig rigtig hørt om det der. Jeg tror, det var noget, man gjorde i gamle dage af nød. Men lerklinede vægge gør bare, at du får simpelthen noget luft, der er fantastisk lækker der indånden. Samtidig så regulerer den fugten, så hvis luften er for fugtig, så suger den fugten ind i væggen. Og hvis det er for tørt, så afgiver den så det fugt. Så den har en rigtig fin fugtregulering.